Hej, og i dag vil jeg spille Team Deathmatch. Nej. Fik jeg sagt, hvad jeg vil spille med? Nå, det gjorde jeg vist ikke. Jeg vil spille med Ballista og type 25. Jeg tror vist kun vi kan filme i 2 minutter eller sådan noget. Nogle af mine videoer plejer at vare op til 10 minutter. Det lader ikke noget på. Det skal vare 2 minutter hver video. Jeg laver en video senere i dag, hvor at jeg hælder noget donation. Skriv subscribe. Nej. Hvad var det nu, jeg skulle sige? Hvad var det nu, jeg skulle sige? Skriv i kommentar. Jo, jeg kan huske det. Skriv i kommentaren, hvad I vil have, jeg skal spille med og sådan noget. Hvad jeg skal spille. Og husk at subscribe. Like videoen. Og endelig gerne skrive en kommentar. Jeg skal nok sørge for at gøre det, hvad I skriver. Så. Peace. Husk at subscribe, skriv i kommentaren, hvad jeg skal spille og hvad jeg skal spille med.